Hej, jeg hedder Asger. Vi står her på en vertical farm, og jeg vil vise jer, hvordan I kan tage nogle af de teknikker, vi bruger her, hjem i jeres lejlighed til at dyrke planter. Velkommen til min lille studiebolig, hvor vi i dag skal prøve at lave et selvvandingssystem til at dyrke planter indenfor. Det er smart, fordi så skal man ikke vande sine planter. Det vi starter med at gøre, det er at tage den kop, der skal være nede i kassen. Så laver man en lille ring her rundt om den. Så går vi i gang med det lidt brutale arbejde her. Det vi starter med, det er at stikke et hul her ned i ringen. Det skal være cirka 1 cm mellem hver hul. Det skal siges, at det her kan gøre os ret meget nemmere, hvis man har et kopbord eller et hulbord. Og man skal selvfølgelig tænke over, at det skal have nogenlunde den diameter, som bunden på koppen har. Men det har vi ikke i dag, så nu gør vi det på do-it-yourself-måden. Vertical farming er smart, fordi du kan dyrke i etager oven på hinanden, og på den måde så kan du ligesom gange grundarealet, du normalt vil dyrke på, med det antal etager, du har stablet oven på hinanden. Det foregår alt sammen indenfor i et klima, der kan blive styret af computersystemer, så du er ikke afhængig af vind og vejr på samme måde, som du er ude på en mark. Det vi skal gøre nu, det er, at vi skal skære mellem alle hullerne med en lille kniv. Så kan I nok se, at det her hul, det er ikke så lige, som det kunne være, og det er derfor, vi har vores fantastiske gulerodskræller. Vi kan godt starte med at bare køre her rundt, men vi skal være lidt forsigtige med, at hullet ikke bliver så stort, at koppen ryger igennem. Man kan sætte koppen helt ned, men jeg foretrækker faktisk at sætte den halvt ned, så der er plads til mere vand. En af de ting, der er smart ved vertical farming, er, at med de teknologier, man bruger, kan du spare en masse vand. Så på en stor skala, så bliver vandforbruget meget, meget reduceret i forhold til, når du dyrker ude på marken. Med klimaforandringer, så kommer klimaet til at ændre sig, men det ændrer sig ikke ind i den hal, eller hvor du nu gror henne, for det er dig, der styrer det som vertical farm. Nu skal vi have lavet et hul i koppen og sat vægen ind i koppen. Vi skal have hullet lidt større, og det kan vi gøre med vores fine saks her. Så har vi den her. Det der er, det er, at vi skal folde vores væge sådan her. Vægen skal stikke op, så den er i kontakt med den jord, der ligger nede i koppen. Så vandet kan suge op igennem vægen og op igennem koppen. Vi sætter koppen ned i her. Og nu skal vi have noget jord og noget gødning i, indtil vægen er dækket. Vi laver 4 huller her. Yes. Det er værd med at prøve at lave træer i det her system, men krydderurter er rigtig godt. Salater, spinat, chili, you name it. Sådan der. Nu er det eneste, vi mangler, det er at proppe vandet i den her kasse. Vandet må ikke røre koppen, det skal kun røre vægen. Planterne skal have noget lys. Jeg bruger nogle lamper, som er LED. Det kan enten være noget hvidt eller noget lilla. Nu har jeg vist jer, hvordan man laver det her system og gror planter derhjemme, så hjem og gro planter. Peace.